Eventyret om Eva og Evas. Der var engang en pige, eller der er i dag en pige. Pigen hedder Eva. Hun er 11 år og bor i Danmark. Hun er en helt almindelig pige. En helt almindelig pige med det rigtige udstyr. Og så har hun snart fødselsdag. I Evas lomme ligger en iPhone 4. Til september udkommer iPhone 7. Den er vandtæt og uden jackstick, så den bliver endnu tyndere end alle de andre telefoner. Og husk så lige A10-processoren, der får mobilen til at køre hurtigere end alle andre telefoner. Eva sparer lige nu op. Hun har snart 3.000 kroner, men hun ved, at farmor plejer at give en stor fødselsdagsgave. Så hun håber, at hun snart kan få byttet den gamle telefon ud, for man kan jo ikke rigtig bruge den mere. Eva har fået fars gamle computer, men når hun har fødselsdag, er hun ret sikker på, at hun får en ny. Skolen har nemlig sagt, at eleverne skal til at have deres egne computer med i skole, og fars gamle computer tager 3 minutter om at åbne. Endelig er det Evas fødselsdag. Hun får en computer og et tilskud til den nye iPhone 7. Hendes gamle telefon og computer, de er alt for langsomme og kiksede, så hun smider dem ud. Eva kigger en sidste gang på hendes iPhone 4 og studerer det flotte Hannah Montana klistermærke, inden den ryger i skraldespanden. Der var engang en pige, eller der er i dag en pige. Hun hedder Evas. Evas bor i Ghana. Ghana er et skønt land. Mange børn går i skole, men ikke alle. Evas går ikke i skole. Hun er nødt til at hjælpe sin far med at tjene penge, for ellers har de ikke råd til mad. Evas arbejder på en losseplads med sin far. Lossepladsen er fyldt med gammel IT-udstyr, computer og telefoner og alt muligt andet elektronisk affald. Evas' far har lært Evas, at hvis man skiller gamle computere og telefoner fra hinanden, kan man sælge de små metaller i printpladerne og tjene penge på dem. Det var lidt svært i starten, men nu er Eva super god til at få metallerne ud. Hun tjener på en dag helt op til 4 seli, eller det svarer til 6 kroner. I dag har Evas fundet en flot telefon med Hannah Montana på. Hun smiler lidt og tænker på, hvem der må have haft den telefon, inden hun begynder at skille den ad. Evas ved det ikke, men hendes job er ikke særlig sundt. Faktisk er alt elektronikken, hun skiller ad, fyldt med mange ting, der er giftige for hende. Der er en stor chance for, at Evas ikke bliver lige så gammel som Eva. Men der er ikke andet arbejde at få for Evas og hendes far.